Natasha, jeg er 13 år gammel. Jeg vil gerne lave en beauty-kanal, så det gør jeg bare i gang med. Jeg er ny herinde, så jeg har ikke meget forstand på det, derfor får jeg hjælp af min lille søster. Jeg ved godt, jeg taler meget lige nu, men det er bare lige så I får det hele at vide. Så skal du sige noget. Og jeg sponsorerer Fanta Zero. Det er mega godt. Jeg elsker det bare. Jeg elsker det rigtigt. Nu skal du så sige noget til, hvad du er god til sådan noget. Jeg er god til sport, så jeg vil gerne lave lidt mere om sport, og slet lige for det der. Okay. Men jeg vil gerne lave noget om sport. Jeg ved godt, I alle sammen kan det, og måske er lidt lol til det. Jeg vil gerne lave nogle videoer, så I får lidt penge. Jeg har 2 fugle selv, og mit liv det er bare, jeg går til håndbold, fodbold, ridning. Hvad kan man ellers drømme om? Sidde her foran en computer hele dagen? Nej, det tror jeg ikke. Jeg skal ud og lave noget sport. Spise sundt, og nu er det juleaften. Ja, jeg ønsker mig nogle højtalede bukser. Højtalede. hej alle sammen. Så det er bare det. Hvordan glemmer man det her, hvis man gør det? Det gør du. Og så går du ind i stopoptagelsen.